So for the past couple of months, I've been staying right here, sleeping in this room, all minimalistic on this mattress. As you probably can see here, there's not a lot going on in this room. And yeah, in around 2 weeks, I'm actually moving to Dubai, but I'll tell you guys a lot more about that later on. What up folks, my name is Daniel, I'm 22 years old and I've been in the entrepreneurial world for the past 7 to 8 years. At the moment I work in the e-com and agency space. I'm right now in Bulgaria. I've been here on a vacation with my mom for the past 7 days. The reasoning for that is because, as I mentioned before, I'm moving to Dubai in exactly 2 weeks today actually, which is quite insane to think about. The whole reason for me starting this channel is generally because I've always been documenting my life but never really been sharing it, and as you probably know, there's a lot of these big kind of creators as Iman Gadzhi and John Welsh and Daniel Daylin, as you probably know, but it's never really that easy to really relate to them because they're in a certain stage of life in the entrepreneurial world. And yeah, I really just wanted to make that possible. I really just want to show you the rawness of entrepreneurship, from sleeping on a mattress at the office to the late nights and finally also moving to Dubai. And yeah, I really just look forward to sharing my story. So we are heading right now to the food market. This is like the thing I really like by the Balkan countries, is that you can get so much fresh food. Everything is so organic, like not like spoiled ass in the supermarkets and stuff. Like everything is genuinely fresh from the garden here. So it's Saturday now and we are heading home on Monday. Our camera plug just texted us. We'll be meeting up with him later today. I really wanted to upgrade my setup. I've got some old analog cameras now, but not as practical and small as the other cameras. And yeah, also because we're heading to Dubai in 2 weeks, so going to be great. You got the Olympus? Yeah. Oh yeah, that's beautiful. So that's the zoom, right? Yeah. And that's the Olympus Mu one. Looks beautiful. So for the zoom I'm asking 200 less, for the Mu one I'm asking 150. Can we do 300 for those two? Oh, do 300 for this two, no worries about it. Yeah. Okay, brother. Thanks a lot. My pleasure. Thanks. Sjælen, sådan som jeg forstår det, ikke teoretisk, men sådan som jeg mærker det i mig, det er, at det er vores individuelle oplevelse af at være. Jeg underholder barn i ting. Svært ved at finde ro i et forhold, for det tager for længe. Jeg har det fint fredag lørdag nat. Selvom What you trying to do? Day in the life with Daniel? Good morning, mates. Alright, see you boys. I lige måde. So we got the fresh cut. We are heading to the car now. Probably go directly to the gym. Always great at Winston Studios. Shout out to them. Shout out to Isaias. Always giving me a fresh cut. Evolution in the music. Way out in like a blueprint. Got us moving. Breathe. I'ma let the moment breathe. Swimming out of two. Leave. I'ma let it move till I. Klokken er hvad? 6:43. Ja. Men ja, overordnet så har vi egentlig bare lige valgt at være oppe natten. Selvom vi faktisk først skal flyve klokken
3:30, hvilket er ret sent, så vi kunne i princippet godt have sovet i nat. Men vi har gjort det af god grund. Ja, det har vi, fordi vi skulle planer om at rekonstruere vores døgnrytme. Så fra nu af, så hedder den 4:30. Der er ikke noget sleep late mere. Nu er det kort og kontant. Så jeg gør det meget, fordi at alle de store, de stopper klokken 5. Så for at være lidt kick, så bare lige stoppe en halv time før. Så man har den der ekstra, den der edge. Og ja, nu vi alligevel skal til Dubai, så tænker vi også, måske det ville være rigtig fedt at prøve at omstrukturere det hele. Så vi også bare får så meget ud af vores grind season de næste par måneder. For os bare ikke at spilde tid, tager sjovt nok afsted af en grund. Og det er også bare for at fucking kunne peak. Men ja, det er i hvert fald sundt. Og i hvert fald til de små, hvad kan man sige, mere disciplinerede og firkantede stadier. For os bare at få struktur over sig selv og ja, gå over sine egne grænser. Selvom det godt kan lyde lidt. Men jeg tror også, at det er også nok noget, alle ligesom kender til. Det er også bare et produktivitetsniveauet. Og bare sådan en aften består ikke andet end for det første distraheringer. Så sådan der, i stedet for at skulle sidde på Insta eller bare socials generelt, så er det bare, giver det bare meget bedre mening at bare gå direkte i seng og så stå tidligt op. Og så er det også bare at få så meget ud som overhovedet muligt af dagen. Og jeg tror også bare, det er vigtigt, at folk også lige forstår, at vi er 2, faktisk 3 med Magnus, helt normale kids. Altså det er jo ikke fordi, at du er et fucking Harvard-geni. Nej. Altså jeg var engang uddannelsesparat. Så sådan, det er jo ret sygt, at du er også 22 nu, ikke? Jeg er 21. Nå, men så I to som 21 og mig som 22 er ligesom i princippet i en ret tidlig alder har haft muligheden for at kunne flytte. Selvom det er jo ikke fordi, det i princippet kræver det helt store, men det er stadigvæk et ret stort skridt i forhold til, hvad kan man sige, vores alder. Altså jeg vil sige, sådan alle kan lukke gøre det her. Det handler ikke om, hvor klog man er, fordi jeg er ikke specielt klog. Jeg fik heller ikke specielt gode karakterer i skolen. Gik heller ikke op i skolen. Men sådan, jeg føler seriøst bare, at det handler om, hvis man gider lægge timerne i, og faktisk sætte sig ned og fokusere på noget, og bygge sit sværd langsomt op, så kan man, altså sådan, det er næsten umuligt, altså sådan uundgåeligt ikke at få succes på et eller andet tidspunkt med det. Det kræver seriøst bare, at man holder ved, og sådan der, bliver ved med at have troen på, at man ligesom godt kan. Ja, det er bare consistency. Ja. Det er det vigtigste. Så er det også bare at finde noget, man i princippet... Ikke fordi det skal være noget, man interesserer sig i, men jeg føler også bare, at så snart man også rammer... Altså, det skal selvfølgelig ikke være, du ved, grund til, at man gør det, men bare de små resultater gør jo også fucking meget. At du lige pludselig bare føler, fuck, det går, eller sådan, dit første salg, eller sådan noget. Begynder du at køre videre, og du bliver ordentligt glad og motiveret til at arbejde endnu hårdere, og så pludselig udvikler sig. Der er en disciplin ud fra den motivation. Og det er jo bare det der er ret grineren ud fra sådan, man opbygger ligesom en form for passion, ikke? Jeg tror, det er vigtigt for at holde den der consistency, fordi det er seriøst det, der sådan der rykker noten. Altså, at man hver dag kan møde op og lægge timerne i. Så skal man lidt finde den der nordstjerne. Og jeg føler sådan, du har den. Ja, jeg har den. Jeg er i hvert fald, man kan så også sige, at jeg har været i gang i mange år. Ja. Og det tror jeg også bare er vigtigt for folk at forstå, at sådan, det heller ikke kommer efter et halvt år, eller 12 måneder, eller 2 år. Altså, det varierer sygt meget. Ja. Igen, det hele handler om bare ligesom holde ved, og ekstremt meget consistency og fokus. Lad være med at blive for distraheret, og især med... Selv hvis du opnår nogle hurtige resultater, jeg kender en masse, som har tjent nogle hurtige penge, hvor det er gået lidt for stærkt, hvor de så også har brugt dem lidt dumt. Det har jeg også haft lidt erfaring med. Kender ikke noget til. Det handler bare fucking om fokus. Og ting tager tid. Du skal heller ikke forvente, at din første forretning giver fra start af, eller overhovedet ender med at blive en succes. Altså størstedelen bliver så har jeg mange så forretninger, hvor det bare er blevet failure. Og ja, det også er mig. men jeg tror, det er vigtigt, at man ser fucking positivt på det, fordi at det er ligesom det, der bygger fundamentet for din fremtidige succeser. Og sådan al din erfaring. Så sådan, det handler legit bare om at virkelig bare teste af, og bare køre consistent for sådan i sidste ende, så du ender bare med at blive en maskine senere hen, fordi du bare har så mange lag af erfaringer. Ja. Jeg ser heller ikke noget negativt i alt. Altså sådan der, da jeg gjorde det, der føler jeg, at det var spildtid, alle de der forretninger. Men sådan nu kan jeg bare se i bagspejl, at det sådan der har været med til at bygge den erfaring, man sådan har taget med sig og fået hen ad vejen. Jamen det er det. Type shit. Ja, er du gal. Nå. Klokken er 7. Vi lukker af, og vi kører videre. Jeg tror faktisk, Magnus han kommer. Lad os lige ringe til Magnus og se, hvad der sker. Og han er nok pakket. Vi er på Amager. Vi skal mod lufthavnen lige om lidt. Ses. Crazy, Hvor det
skifter hurtigt. Ja, præcis. Your body's beat by the window seat.